Jeg er stolt af, at vi har opnået det store ejerskab blandt medarbejderne. Der er så mange, der tager ansvar for det her. Vi har jo verdens dygtigste inspektør, og vi effektiviserer os, og vi er helt grønne i hovedet. Jeg er stolt over, at jeg faktisk føler, at vi har fået en rigtig stor ejerfornemmelse også. Jamen, jeg er stolt af den arbejdsglæde, der er i selskabet. Jeg er stolt af, at vi bliver brugt som eksempel på, hvordan man indfører effektiv drift. Jeg er stolt over, at vi har kunne holde vores administrationsbidrag i ro i 5 år. Der er vi på jagt efter de gevinster. Vi er ikke nået dem alle sammen endnu, men vi er på vej derude.